Nær og kran. Velkommen til endnu en gigasatsning på Radio Melodi. Vi præsenterer nu programmet Fra Kvinde til Knægt. Ring, hvis du har en defekt. Jeres studievært er Lonnie Leila Kahn. Hej og velkommen til programmet Fra Kvinde til Knægt. Ring, hvis du har en defekt. Det er programmet, hvor du kan ringe når som om hvad som, men nok som hvad som sagt om det. Nå, men vi må skynde os, for der er jo mange, som gerne vil hjælpes. Har vi en lytter igennem? Hej, hej. Jeg hedder René Tadeus. Ja, hej René, og hvad er så dit problem? Jeg bliver bare sommer og drill i skolen, og det er bare ikke alle tider. De griner af mit porøs. Ja, René, jeg kan godt høre, at du ikke er helt skarp. Men hvad er dit problem egentlig? Hej, hej. Jeg bliver mobbet med mit porøs. Dit problem, det løser sig helt af sig selv, når du går ud af 10. klasse. Men mindre du selvfølgelig har tænkt dig at fortsætte på gymnasiet og på arbejdsmarkedet, så vil det nok følge dig resten af livet. Okay, det er bare alle tider. Hvor er det dejligt at kan hjælpe. Har vi en ny lytter igennem? Hej, det er Nallan. Jeg har fået sådan noget analkrampe, tror jeg. Ja, den var værre. Og hvad har du så tænkt dig at gøre ved det? Har vi ny lytter igennem? Ja, hej, det er Benjamin. Jeg vil bare lige sige til ham, der ringede ind før. Ja, var du bare røgn og valm. Det var bare det. Tak for et godt program. Tak skal du have, Benjamin. Og Rose er jo altid velkommen. Har vi en ny lytter igennem? Hej, det er Hertha. Jeg har i de sidste 32 år haft et rektumdefekt. Jeg har poliotarm. Og hvordan man ikke ved, hvad så en poliotarm er, så er det altså ikke særlig sjov. Tarmen den hænger bare og fløjter bagud, og der er lort overalt. Og det er altså meget værre end rektumkollaps. Men trods alle odds, har jeg lært at leve med det. Så til alle andre derude, man vender sig næsten til det. Og tak for et godt program. Ja, hej hej til dig også, Hertha. Det var jo dejligt at høre sådan en lille solstråle-historie. Har vi en ny lytter igennem? Skridtkys. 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 Hej hej, og tak for et godt program. Det er træls. Der skal altid være sådan nogle syge støjer, der ringer ind. Nå, men hvad? Vi har en ny lytter igennem. Tina. Ja, hej Tina, og hvad er så dit defekt? Jeg synes bare, det hele det er noget rigtigt skridt. Jeg synes bare, livet det går mig imod hele tiden. Jeg har ikke lyst til at leve mere. Jeg synes, det hele er dumt. Jeg har allermest lyst til at gøre en anden på det hele. Jeg synes, jeg kan vælge mere. Jeg synes bare, det hele det går mig imod. Jeg vil ikke mere. Jeg kan ikke mere. Jeg kan godt høre, at det ser lidt sort ud for dig. Men sådan hvad jeg lige kan komme på, så er der tre ting, du kan gøre. Du kan gå en lang tur på en kort mole. Eller du kan gå en kort tur på en landmine. Og tredje ting, du kan gøre, som jeg tror, vi også vil kunne hjælpe dig, er start en brand, som du simpelthen ikke kan kontrollere. Ja, jeg siger jo tak til alle mine lyttere og sådan noget, og hvor var det rart at kunne hjælpe. Ja. Yeah. Vi siger tak til Lonnie Leila Kahn. Og husk, du kan ringe ind igen næste søndag formiddag, hvis du har en defekt. Det er jo endnu en gang blevet en sindssyg søndag. Ja, og lørdag også. Der er alle ugens dage lige nu. Skrubskidende søndag. Ja. Yeah. Og trofaste lytter vil jeg kunne huske, at vi for cirka 2,5 år siden havde... Også i skrubskidende søndag, lørdag noget. Ja, der havde vi jo besøg af en fyr fra Østen. Fra Ukraine. Nærmere på tegnet fra Ukraine. Og skulle man nu være i tvivl om, hvad vi mener, og ikke eventuelt ikke have hørt programmet her for et par år siden? Eller så det er jo bare ærgerligt. Ja, det var jo Kraniumbrud, vi havde besøg af. Vi har gennem Kraniumbrud fået kontakt til hans bror, Kraniumbrusk. Ja, vi har omtalt ham tidligere i programmerne, men han bor jo i Serbokran, ja. Men er nu afhoppet. Og vi har et interview med ham. Det skal lige siges, at... Kraniumbrusk, han kan kun tale serbokransk. Så derfor, hvis man har en translatør i sin radio,
så skal man slå den til. Ja, sådan en converter. Som alle ved, er det jo et, er det jo med livet som indsats, at man kommer over den serbokranske grænse. Ja, den ukranske grænse også. Og måden Kranium Brusk kom over på, det var simpelthen hans bror Kranium Brude, der bare over med ham. Vi har et bondinterview, som vi vil spille for jer. Og det kommer her. Husk for satan at slå translatøren til nu. Hej, velkommen Kranium Brusk. Hej, velkommen Kranium Brusk. Gæt hvem der er inde i bananerne. Ja, det ved vi da godt. Det er da kraniumbrud. Ja, men hvad med så inde i æblerne? Ja, det ved jeg ikke. Er det som dig? Det er som mig. Ja, god er det så. Okay, prøv at gætte, hvem der har lavet det Eiffeltårn ud af kork. Er det dig? Det er alt som. Ser man det? Prøv at gætte, hvem der drejer jorden rundt. Det er garanteret dig. Det er som mig. Det er da nok. Og dig så? Det er da nok. Prøv at gætte, hvem der har bygget elektriciteten. Ej, det ved vi som ikke. Det gør jeg heller ikke. Det er som mig. Prøv at se, om I kan gætte, hvem der har muret alderhavet. Hvad er alderhavet? Prøv at se, om I kan gætte det. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvem der har muret alderhavet. Det er som mig. Gud, er det så? Prøv at gætte, hvem der bliver 500 år om 480 år. Prøv at se, om I kan gætte det. Ja, det ved jeg. Det er nok mange, der gør. Kan du gætte det? Det er som mig. Prøv at gætte, hvem der har tændt Sankt Hans bål på solen. Hvad er solen? Er solen blevet sat ild til? Er der Sankt Hans ild på solen? Det er som mig. Er det som dig? Er sat ild på solen? Det er det samme. Prøv at se, om I kan gætte, hvem der er god til at gætte. Det er os. Ej, det er det ikke. Hvem er det så? Hvem er det så? Det er som mig. Gud er det så. Ser man det? Gud er det så. Prøv at gætte, hvem der er krøllet paven. Hvad er paven? Er det dig? Ej, det er ikke ham, der er paven. Hvem er det så? Det er paven. Hvad er han? Det ved jeg ikke. Det er som mig. Er der der paven? Nej, nej. Og det er jo lige mig. Kan I gætte, hvis tissemand jeg er i munden nu? Gøj, kan I prøve at gøre, at I kan gætte mig? Ja, det er i hvert fald ikke min. Ja, så er det nok min. Prøv at gætte, hvem der gemmer sig i atombomberne. Det er garanteret dig. Er det dig så? Det er som ikke mig. Og den er nok svær, hva'? Er det da nok svær så? Ja, den er som svær. Gud, var den da så? Prøv at gætte, hvem der er inde i mig. Nej, ja, det kan vi ikke gætte. Det er mig, Kraniumbrud. Ja, derov. Ah, der fik vi jer, hva? Det gjorde I derov. Det var lidt af et chok. det var virkelig et chok. Det skulle han næsten til ud og optræde med, det der. Ej, det synes jeg ikke. Ej, det synes jeg heller ikke.